Mine damer og herrer, i dag er det endelig glædedagen, som vi alle sammen har ventet på. Jeg har i hvert fald glædet mig sindssygt meget til det her. Som I kan se på skærmen her i dag, så har jeg gemt en helvedes masse packs, fordi det er Team of the Year. Team of the Year is here, og det her det er rimet. Vi gjorde det respekt, det. Team of the Year is here. Jeg ved ikke, hvad det er, det gik ud på. Men anyways, ja. Så det er ud, og jeg har basically bare gemt packs i forever, og har virkelig sagt længe, der kommer den her Team of the Year pack-opening. Here we are. Det er din Team of the Year pack-opening, det her. I samlet pakværdi har jeg her, hvad der basically nok vil svare til sådan 2-3 millioner coins eller sådan noget. Altså, det er ekstremt. Så, ja. Yeah. Og igen, 63 packs. Jeg kommer ikke til at åbne dem alle sammen. Nogle af dem er min Food Champions Rewards, som er i en video for sig selv. Men der er stadig en helvedes masse packs, vi bare skal kæmpe os igennem. Team of the Year ude, Team of the Year icons, you name it. Jeg har så mange random packs liggende, at ja, jeg kan ikke nå at vise dem alle sammen. Men noget jeg i hvert fald kan, det er bare at hoppe direkte i gang. Kan vi tage vores første board? Her ligner det. Vi tager en Luis Alberto fra Lazio. Og jeg ved godt, I sidder og tænker noget, hvorfor viste du os det, Kraus? Well, det er fordi, jeg lige åbnede sådan 7 packs i streg før det, eller sådan 5-6 pakker eller sådan noget, hvor der ikke var en skid i. Så nu var jeg sådan lidt, yes, nu er der noget at vise, vi tager det. Jeg vil så også sige, nu er vi så også begyndt at komme til de lidt bedre packs. Mange af dem, vi åbnede før, var bare sådan 5k packs, 7,5k packs, og prøv at se, ja, vi har altså lige pludselig nu 50k, 50k, 100k, 100k, masser af 100k packs, og masser af andre lækre packs, så jeg tænker, uden at jinx noget, det vil være rigtig noget. Men uden tjekke sådan, så tænker jeg, det kun går en vej nu. Og det er derop. Well. Okay. Never mind. 2000 years later. Well. Vi springer en del videre. Så vi kan ikke huske, jeg havde sådan omkring, hvad var det, sådan 50 packs. Ja, vi er nede på halvvejs. Og jeg har ikke haft noget, som er så godt endnu. Det skal så også siges. Langt største af packsene igen har været sådan lidt shitty ass packs, og jeg har basically lige siddet og åbnet 10 sådan bare en enkelt spiller, der var 80 plus sådan nogle packs. Så der var heller ikke så meget at sige til, måske det ikke er så super prængende, men stadigvæk nu begynder det altså at se lidt bedre ud. Vi har 83 plus, 84 plus, 81 plus med to spillere i lige pludselig. Vi har alle mulige, prøv at se, vi har endda den her 25x83, oh my days, jeg fucking glæder mig. Og den her 100 Centurions pack, ja, det ser bedre ud nu. Så lad os håbe på, at nu det begynder at blive bedre. Please, EA, I må ikke jinx mig igen. Please, så bliver jeg ked af det. Well, det var, altså det var jo ikke lige den start, man havde oppe på i hvert fald. Ja, lad os prøve den her. 84 plus, guaranteed. Hvis der ikke er et eller andet decent dag, så tror jeg også bare, vi er doomed. Så tror jeg legit bare, at EA har sådan besluttet på forhånd, at det kommer. Okay, se. Det her er lidt akavet, ikke? For jeg havde også en 84 plus pakke, som jeg åbnede lige inden den her. Hvor der fik jeg også Carvajal. Så med andre ord, så har jeg lige åbnet mine to 84 plus packs, hvor jeg fik den samme spiller i. Og det vil sige, at han kan. Sjovt nok ikke. Okay. Se, en ting er, at de ikke bare sådan tænker, nej, vi giver ham en 4-fish rated. Det er en ting, ikke? Nej, de vil lige give mig præcis den samme 4-fish rated, jeg fik før. Altså, det er poha. Vi har ikke haft heller med os i dag i hvert fald. Det vil være synd at sige. Og nu har jeg også bare siddet og åbnet nogle af de her 81 plus packs. Og det er altså grunden til, at I ikke har set flere packs, end dem, jeg har set. Det er fordi, det har været det, jeg kunne vise. Det har været faktisk decideret håbløst. Decideret håbløst. Jeg ved ikke, om I har lagt ned for sådan pack weight lidt, sat den lidt ned, nu hvor der kommer Team of the Year. Jeg har ingen idé overhovedet, men faktum er bare, at det her, det har været så fucking skuffende. Altså, det har været decideret horribelt, og også bare her igen. Nu får vi Pulisic. Altså, fuck af. Det var så begge to også untradeable, og jeg havde dem begge to i untradeable i klubben i forvejen. det er gået fra tragisk til tragikomisk nu. Vi er gone full circle nu, boys. 12 seconds later. Oh, please don't. Please don't. Please don't. Please. There
også træls. Det er det der. Kunne jeg også bare få et eller andet, jeg kan gemme? Lige nu sidder jeg faktisk bare og altså jeg spiller bare tid. Jeg får ikke nogen nye spillere i klubben. Der er ingenting. Altså, what the fuck is this? Det skulle være sådan den helt store Team of the Year pack. Men jeg ved godt, vi stadig har nogle store packs endnu. Men holy shit, man. Hvad er det lige, der er foregået så far? Vi er legit nede på officielt under 20 packs tilbage. Jeg havde håbet, der bare var et eller andet, der var værd at vise her, men det ser det ikke rigtig ud til. Vi har stadigvæk nogle meget få af de her sådan lidt, hvad skal man sige, god sådan shit packs. Altså, de er jo sådan set shit, fordi vi ikke har fået noget som helst i dem. Det, altså, man kunne godt have fået noget, der var lidt bedre. For eksempel Ruben Neves, som jeg tror er untradeable, og som jeg har i untradeable i form. Yes. Yes, yes sir. Oh yes, oh yes. Okay, men nu, prøv at se de packs her nu. Prøv at se de packs, der ligger her nu. Right? Hvis der ikke kommer noget godt ud af det her, så var den her pack opening doom fra starten. Altså, hvis der ikke sker noget som helst nu, så har vi også bare blevet bollet i røven af EA. Come on, man. En sjælden guldpakke. Vi har fire af de her sjældne guldpakker. Det skal lige siges, de her to sidste packs, ultimative pakker, pakke med sjældne spillere, det er Full Championship Awards, det er en anden video. Men fire af de her sjældne guldpakker. Og så har vi alle de andre 50-100k packs også. Altså, hvad fuck er det her, bro? Hvad er det her? Hvad er det, jeg vidner til lige her? Jeg har aldrig blevet lignende, altså jeg ved... Okay, det er... jeg er skygge dog. Pretty nice. Men stadig, what the fuck, bro? Altså, I må gerne lige skrive i kommentarfeltet, jer der har åbnet Pacers her til Team of the Year, har det været lige så slemt, fordi... Igen, ikke fordi jeg sad for, at der skulle være en Team of the Year i hver anden pack eller noget, men der har været nothing. Der har ikke været en walkout. Der kan have været en walkout, bro. Hey, måske kommer der en nu, dog. Der kom næsten en walkout. Det er den højeste rated spiller, vi har packed so far. Vi tager det. Det går op ad bak nu. Jeg kan mærke det i den næste pack. Der går det amok. Eller ikke. Sidste sjældent guldpakke. Kom nu please med et eller andet, mand. Et eller andet. Hvad får vi her? En Ricardo Pereira. 83 rated. Oh my days, mand. Som sagt, altså det er for mig fuldstændig vanvittigt, at det ikke har været bedre end det her. Altså, hvad er det, der foregår? Hvis der legit ligger natter i de sidste packs, vi har. Vi har de her 8 pakker, der ligger. Undskyld, vi har de her 7 pakker, der er her. 52k packs. 300k packs, bro. Med garanteret 84 plus i dem alle tre. Okay, vi har den her 25x83, og vi har altså en 100, den her 100 Centurions pack. Please. EA, ikke fuck os op her. Jeg kan simpelthen ikke magte det, hvis der er nothing i dem her. Vi starter ud med en 3-4 rated Fernando. Så standarden ligesom sat. Oh my days, endelig noget at vise. Vi får en inform. Hvem får vi? Hvem er i inform den her uge? Vi får ham der. Og vi får ham der, Turam. Er det, hvem Turam er det? Markus Turam? Jeg kan ikke huske. Jeg føler, der er mange, der hedder Turam faktisk. Jeg føler, der er rigtig mange, der hedder Turam. Han hedder Kæbren Turam. Okay, men... det er en inform, og han går ikke for en skid. Og vi kan faktisk heller ikke sælge ham, han er untradeable. Men det var en inform. Ja, det er stadig skidt, det er stadig skidt. Okay, men nu er det 100k packsene. Bro, brother, please, EA. Højre magter, en eller anden EA-gud op i himlen. Help me, help my brother out. Jeg vil bare gerne have en god video med content til mine viewers. Er det for meget at bede om? Vi får en walkout, boys. Den første walkout. Og det bliver en Toni Kroos, som desværre ikke lige har en Team of the Year. Oh man, hvorfor kunne du ikke bare have været lidt bedre? Hvorfor kunne du ikke bare have spillet lidt bedre, bro? Der er en Modric i Team of the Year lige pt. Toni Kroos har altså også været en fornøjelse. Men endelig får vi en walkout. Endelig bare noget, der er en lille bitte smule værd at vise. Bare en lille smule. Okay, næste 100k pack. Hvad ligger der der? Venstre ving fra Portugal. Rafael Leao. Okay, så en 4-4 rated som den højeste spiller. Very nice. Den var der kun lige to af. Så var de heller ikke mere gavmild EA. Om ikke andet, man kan sige, så er det da godt foder, I guess. Hvis man skal se noget positivt ved det. Ja, og så ledes er der altså kun 3 pakker igen. Vi har som sagt de her 2 her, og så har vi altså en 100k pack, som igen mildest talt bare har været skuffende. Og jeg sidder sådan lidt med en følelse af, skal man overhovedet åbne de der 2 andre packs? Altså, what the hell? Hvem får vi her? Vi får en Romelu Lukaku. Vi får en walkout. Big ups til Lakaka.
Ja, men altså igen, de der to andre der, man sidder bare og tænker, bliver vi bare buttfucked igen? Bro, jeg har fået mig chip i alle mine, næsten alle mine packs har jeg fået mig chip i. Alle de her 50 kroner packs, jeg sværger, at dukker op i sådan 4 ud af 5 eller sådan noget. Og det var så helt også bare, prøv at se, hvor få spillere jeg faktisk ikke har i klubben. Alle dem her, bro, de er untradeable. Alle sammen, jeg har i klubben, er untradeable. Så det her, det er bare sådan, ja, det er 10 spillere, mindst 15 der, endda der bare bliver skyllet ud i vasken, altså. Men lad os bare få det gjort. Hvad for en starter vi med? I guess vi starter med den her 100 spiller packs. Bro, også bare fordi, igen, husk hvor mange spillere jeg har i min klub. Jeg kommer til at sidde og have 80 spillere eller sådan noget, der bare er untradeable, alle sammen. Det skal nok blive godt, jeg glæder mig. Lad os bare få den åbnet. 100 spillere, den største pack of all time. Og hvad får vi som det bedste? Vi får en Trent, Alexander Arnold, vi får en walkout, men en 7-5 rated som den højeste i en spil, en pack med 100 spillere. Det ser jo bare ikke super godt ud. Det gør det ikke. Det gør det altså bare ikke. Men lad os se, hvad der ligger ellers skjult blandt de mange spillere. Vi har en Skriniar, men de Hummels, og så er vi allerede nede på de 4-5 rated. Jesus Christ, det gik stærkt. Vi har en Hakim Ziyech, vi har en Fred and Mendy. Det er faktisk nice nok at have liggende som untradeable. Og så går vi hernede, oh my god, og så er det bare shit på shit på shit på shit. Okay, Jesus Christ. Hvad med untradeable? Firmino, Rakitic, oh my god, man. Også bare se alt det her. Jeg svæver, 90% af de her spillere her, dem har jeg som untradeable i klubben i forvejen. Det her, det kommer til at tage 100 år at komme igennem. 3 hours later. Og efter at have sorteret ud i 50 spillere, ja, der ligger 49. Der ligger 49 spillere nede i kviksal, og så satte jeg en enkelt op. En enkelt satte jeg op på transferlisten. Det vil sige, literally halvdelen af pakken, det er bare discard. Det er bare discard. Og flere af dem hernede er endda også untradeable, som I kan se. Så ja, det var jo en totalt shitty ass skuffende pack, men altså, hey. Say the line, Bart. Det er godt foder. Og så er vi altså ved det aller sidste. 25x83. Jeg har gemt på den her Winter Wildcards pack. Jeg lavede den, fordi der er Winter Wildcards tokens der. Jeg har gemt på den i så mange uger nu, at det kan simpelthen ikke passe, hvis vi afholder hele den her forfærdelige pack-opening med ikke at få noget som helst godt. Men lad os åbne den. Lad os se, hvad der gemmer sig til os. Ingen Team of the Year er officielt målmand. Alisson 89 rated. Det er faktisk rimelig højt. Det vil sige, der kan stadig ligge en god håndfuld andre spillere. Måske. Lad os tage et kig på det. Okay, vi fik simpelthen de to infos. Okay, Jesus Christ. Vinicius Juniors. Okay. I mean, De Gea 87. Mahrez. Igen Vinicius. Ayo. To be fair. Det var faktisk meget bedre end forventet. Det blev faktisk okay. Det var ikke fuldstændig vanvittigt. Men altså, to informs allerede, det er fint nok. Man kan bruge dem til en masse af de der SBC's der. De Gea, Mahrez, vi får en Vinicius, som sagt, som altså bare et godt kort i sig selv. Okay, det var ikke så slemt som forventet. I guess I'll take it. Well, med det så kan vi konkludere, at det her, det var den fucking ringeste, med længder ringeste Team of the Year pick, om jeg nogensinde har lavet. Ikke at der har lavet så mange, men altså, oh my days, igen, det var jo decideret tragisk. Så det er jeg sgu ked af. Jeg har det altid sygt nederen over, når jeg laver sådan en pick-opening her, der bare ikke er noget godt at vise. Men på den anden side, altså, det er ikke fordi, jeg bare nødselig og tænker, nej, videoen skal ikke op. Altså, jeg har ligesom brugt lang tid på det her. Så det vil være fucking nederen, jeg smider op. Så det er jeg sgu ked af. Om det bliver den sidste Team of the Year pick-opening, det kan jeg så heller ikke sige med sikkerhed. Det kan være, jeg samler nogle flere packs sammen, vi laver noget andet, jeg laver nogle 4-points pick-opening. Det regner jeg nok ikke med, fordi fuck yeah. Men vi ser på det i hvert fald. For nu, mine damer og herrer, så var det for den her video her. Tak fordi at I så meget samler igen. Jeg er virkelig ked af, at det ikke kunne være bedre, men blame EA, ikke mig. Anyways, tak fordi I så meget sammen. Peace out.